Der er ikke noget magi i det. Dårlig internet er ikke savner dig tavle. Okay, det der, det var satisfying, hvor den slipper på den rigtig måde. Faktisk på Sjælland forleden, hvad lavede du dog herovre? Stakke. Det var ikke satisfying, det der. Så skal den jo ikke hænge fast. Alle mulige mystiske retninger, vel? Sås med venner. Det lyder sådan små sketchy at sige det på den måde, men okay. I believe you. Sig noget til René. Noget, René. Jeg har hørt, du er dum igen. Nej, jeg er sketchy. Mega sketchy. Den der havde jeg heller ikke for længere. Hver gang jeg tager til Sjælland, hopper jeg til Slagelse og tæsker dig. Der er ikke nogen, der har lyst til at hoppe af. What? Ej, René, bor du i Slagelse? Det har man da ikke lyst til. Hvorfor gør man dog sådan noget? Stakkels dig. Altså, Lolland er jo kinda over Slagelse. Sammen med Randers. Han er også forlovet nu. Ej, så stopper festen. Man ved aldrig, hvad en for Slagelse har i lommerne. Nej, oftest en kniv. Skud til Randers. Randers! Ved du, at der også flyver i Slagelse? Kuglerne fra pistoler. Den fra Slagelse er weird. Jeg tror bare, at bliver toget og hopper i København. Jeg gør lige det. Det gør fucking sagtens bedre. Ved du, jeg tror lige, vi prøver noget herovre. Får vi lige tænde noget aircon i stedet for. Altså at lave bolcher, det er sådan en mystisk ting, fordi du ved, du skal lave det varmt for at lave det koldt, for at lave det varmt, for at lave det koldt. Altså, hold kæft, et energispil der er at lave bolcher.
bolsjer og banger, det er det bare. Og de sælger faktisk rigtig godt, de her bolsjer. Pebermyntebolsjer på. Det har jeg ikke lavet nu. Men det er også jeg ikke er til pebermynte. Jordbærbolsjer og banger. Det har jeg overvejet at lave med honning og jordbær. Jordbærgum. Det er stadig varmt. Det kan jeg godt lide. Rabarberbolsjer, det er bare de bedste til gengæld. Okay, stadig varmt. Der får jeg lidt op. Er vi enige? Vi er bare enige. Rabarberbolsjer er bare det bedste. Husk de gamle sukkermasser med snor i. Hvad? Har du nok sagt siden? Det er fordi, at det skifter lidt mellem, hvad jeg synes, der er god den dag. Snor i sukkermasse. Og bare en fucking klump smeltet sukker med en snor i. Så kan man gå slik på den, eller hvad? Hvis ikke jeg har fået proppet helt den mængde sort farve ud, som der burde, men det er det, de fik. Stået i snor, og nogen fik i en snor. Ja, okay. Der var også dengang, man gik ned og fik et krammerhus. Okay, nu kaldte jeg dig krammer, det var ikke okay. Hvad så, Aura? Bare sige, at jeg er gammel uden at sige det. Ja, men det værste er, at du fangede jo referencen, så det var din egen skyld. Nå, okay, jeg håber, jeg kan hyggeligt at sige hej, jamen, og i lige måde, vi ses bare på et eller andet tidspunkt. Ærgerligt, jeg ikke lige skal til Gamebox, men som sagt, Italien lyder mere spændende. Så, vi ses bare næste gang, det passer alt. Døbt du flot? Wow, det er jeg faktisk.
Hvad med dig? Er du også flot, Jesus? Når man står sådan og knokler. Ja. Men jeg bliver nødt til at lave noget, for lige om lidt skal jeg på arbejde, og så skal jeg bare sidde og chill. Jeg smækker lækker, når jeg laver ingenting. Når du lægger, når du laver ingenting, og jeg lægger, når jeg knokler. Undskyld mig, men hvad fanden er det for noget? Jesus har fået hårdtag. Men det har jeg også, så på den måde, så går det nok alt sammen. Stressende at høre på dig, blot det fuck. Se, jeg har lavet en kæmpe pølse. Jeg har lavet pølser på arbejdsplads. Altså, jeg har ikke været på toilettet endnu. Nose, nose, nose. Johnny Gade soundboard, ja, det gør han bare. Sagsøger han for fucking stjælen content. Det gør jeg ikke. Men det var meget sjovt. Det er fandme, det er sådan man laver drama, det er bare sagsøge andre content creators.